Jeg er ved at dække bord, fordi at farmor og farfar, pigernes farmor og farfar, kommer forbi i dag og fejrer, at Thomas har fødselsdag. Så, og pigerne står herude og bager med deres far. Vil I lige kigge på mig? Kan I sige hej? Hej. Det var godt. Hej, Carla. Jeg er meget koncentreret. Det er i orden. Er det muffins? Chokolade muffins? Det er cupcakes. Cupcakes, hvor lækkert. Amalie, kig lige på mig, du har lige noget her. Gå lige ind og kig i spejlet, Amalie. Nå. Så. Ej, vi skal også have jordbærlagkage med mørk chokolade. Det er så også lækkert. Og jeg har bagt boller. Amalie, må jeg se, fik du det af? Åh, det var godt. Skal være I også fine i de nye kjoler? Hvad skal du, Sofia? Jeg skal bare nej, ikke slik skålen, skat, så får I jo det på de nye kjoler. Okay, men jeg regner med, at far hjælper jer med en ske. Jeg prøver. Men så kig lige på mig, fordi... Nej, vi vil godt se min ske. Nej, det skal vi. Ja. Det går ikke, så skal vi skifte tøj, hvis du får det på tøjet. Det går jo ikke. Jeg skal lige op for en anden vinkel af her. Det er ligesom missekatter. I må da vente til den kage kommer ud. De der cupcakes kommer ud af ovnen. Du bliver ikke på kjolen, vel? Nej, nu er der meget. Hvem skal have det? Jeg vil også have. Ja, du får noget. Så. Det er bare lige det sidste i skålen her, ikke? Tænk, I står der og tænker om at slikke en chokoladeskål. Kan I slet ikke vente til farmor og farfar kommer? Det gør jeg også. Ja, det gør jeg også. Det gør mor også. Nå, nu tror jeg så lige, jeg finder nogle flag til bordet. Der er jo kun farmor og farfar, der kommer. Vi bliver ikke så mange i dag. Og så har jeg købt en hundekur til Carla. Jeg skal åbne den kasse der.